Jord.dk, kigger også kender. Og vi har i de sidste 15 år forsøgt at lave forvaltningsforskning. Helt konkret ligger en målsætning med en voksen hjort per 20 hinder. Hvordan vurderer du den? Er den færre? Er det for meget? Er det for lidt? Det er det første spørgsmål. Hvordan vil du give et bud på, hvor mange, hvordan den fordeling er Søndenfjords i dag? Du havde en graf på en slide til Sjælsgaard. Ja. Er det en fornuftig målsætning, og hvor langt, jeg er ikke tvivl om, at I har nået hjemme hos dig, hvor langt er man fra Søndenfjord? Vil du give et bud på det? Ja, altså jeg vil sige, glem hvor mange der er per antal hænder. Gør ligesom Sunde. Sig, der skal være 5% af hjortene, af hjortebestanden. Så kan man det så regne op, hvor meget det bliver, alt efter om vi har 120 eller 140 eller 160 hænder for hver 100 hjorte. Men der er ingen overhovedet ved, hvor mange hænder der er, stort set. Altså man kan ikke tælle bestandene. Så er det nærmeste, man kan komme lidt over at finde ud af, hvor mange der er i hjorten. Og der synes jeg, at hvis vi er inden for nogenlunde rimelighedens grænser, så er det helt fint at være mellem 5 og 10% af hjortene, der er over 8 år. Nærmere kommer vi det ikke, og det er egentlig ligegyldigt, om vi er på 4% eller 10%. Jeg synes bare, at vi skal have nogle af de der gamle hjorte. Ja, det var egentlig det, og det er fordi teknikken i, hvordan man kan op, at det er 5 og 7. Det er mere det der, hvis man skal have det scenarie, som vi har over til jer, er vi så, at de målsætninger, der er stillet op, er de realistiske, eller er de uambitiøse? Og hvor langt er man fra Søndenfjord? Nej, altså jeg mener bare ikke, jamen det er da nok godt nok med 1 til 20, men altså har vi en kønsfordeling på 1 til 1 mellem hjorter og hænder, ikke? Og vi har 5% på hjortene, så har vi også 5% på hænderne, ikke også? Altså jeg siger bare, at du kan ikke gøre det på hænder, for du aner ikke, om du har 1000 hænder i stedet, du har 500. Det gør man virkelig ikke. Det gør jeg ikke op med os for eksempel. Jo, jeg ved godt, vi har nærmere 1000, vi har 500, men derudover aner jeg ikke noget. Og det er der ingen, der gør. Man kan ikke sende en fri vildbestand overhovedet. Så det ene nærmest udkommende, det er, okay, lad os prøve at få en ordentlig procentdel imellem hjortene, og så må det egentlig komme med hænderne, ikke? Og du kan ikke begynde at sige, at vi har mange hænder i vores område, så skal vi have flere store hjorte. Det tror jeg ikke.